Når du skal sætte en kilde ind i Word, er det for det første vigtigt, at du husker at have Citoteo åbnet. Når du efterfølgende går ind i dit Word-dokument, finder du, hvis du bruger Mac, knappen heroppe. Den trykker du på, hvorefter du finder Zotero. Hvis du bruger PC, kan knappen stå hernede og hedde tilføjelsesprogrammer. Når du går ind og finder Zotero, trykker du på Add Citation. Genvejen til denne her er Ctrl-Alt-A. Så kommer der en menu op, hvor du kan vælge hvilken referencestil du skal bruge. I det her tilfælde har jeg valgt American Psychological Association. Sproget har jeg valgt skal være på dansk. Nu kommer der et søgefelt op. Her kan jeg søge efter navnet på enten forfatter eller titel på bogen. Jeg kan gå ind og trykke på kilden, hvis jeg eksempelvis vil have sat et sidetal ind. Herefter trykker jeg Enter, Enter igen, og kilden bliver sat ind.